Se! Endnu et maleri! Trist, vi ikke har McKinney med til at vække det til live og sige, hvad det betyder. Bare rolig. Det kan jeg godt regne ud. Aha. Nå? Niks. Jeg er helt blank. Skal jeg hente McKinney? Jeg er stadig bange for, at der kan være for farligt hernede. Ja, hvem ved, hvad der kunne ske hende? Store B! Bestie! Hvad? Partner! Venner! Pas på! Skarpe sten på vej op! Jeg mener, I er på vej ned mod nogle skarpe sten! Twente Kiboku! Bestie! Kig op! Venner! Land på mig! Er alle okay? Yep, jeg er okay. Tak, Bestie. Det var godt, vi havde kongeslætten stærkeste med os. Ja, mon ikke, Ono. Okay. Ono kan flyve, men hvordan kommer resten af os derop? Måske det er ikke meningen, vi skal derop. Se! Synes du, vi skal gå derind? Maleriet viste, at kammeret lå dybt nede under hulen. Ja, godt nok dybt nede. Nå, endnu et maleri. Hvad tror I, det betyder? Jeg tror, det betyder, at vi er på rette vej. Kom så! Jeg håber, vi nærmer os den der store hemmelighed. Det er jeg sikker på. Vi finder stadig malerier. Så hvilken vej skal vi? Den klarer jeg, for jeg har masser af erfaring med grotter. Hvem ved? Måske det er den rigtige, han valgte. انقر شاشتك لمقاطع أكثر واربط ديزني جونيور لمشاهدة عروضك المفضلة.